Mor blev dement som 85-årig. Hun kunne ikke huske og følte sig ensom. Vi fandt katten på nettet, og det var et spændende øjeblik, da hun skulle møde katten i juni 2009. Det blev et møde for livet, og her er vores lille fortælling om, hvordan en dement kan få nyt indhold i sit liv. Er rigtig levende. Så, nej, hvor er du sød. Så. Jamen, der lille mis. Ja, det er vel noget. Du sidder her. Kan det? Nu har jeg aldrig kanalen. Nå, lille mis. Har du det godt? Nå, skal du have en lille mis. Det var kærlighed fra første blik, og selvom katten tog hele billedet, når vi var på besøg, gav det os alle en stor glæde. Skal jeg lege med dig, når de andre de er rejst? Skal vi det? Ja, du er da fin. Det har du da. Ja, sådan fine øjne du har. Ja, det er rigtigt. Det mener jeg virkelig. Ja, vil du herhen til mig? Kom så. Så. Nej, du er da syg. Så ligger billedet lidt tilbage. Så sådan. Det er du da ikke gjort. Du koste. Det synes jeg. Det er da, du er da en sjov fisk. Det er da det utroligste ting, man kan købe. Ja. Sådan helt, når man ser den herfra, bagfra, ikke? Så er man da fuldstændig sikker på, at den er en mis. Det er levende. Ja. Nej. Ja. Har du fået husdyr? Ja, det har jeg. Hvad synes du? Han ligner min derhjemme. Nå, Han er sød. jamen det er han da. Ja. Må jeg sige. Få måneder efter hun fik katten, flyttede hun til en demensafdeling på vores plejehjem. Men det skete helt uden problemer, for katten var jo med. Du sød. Er du rigtig sød? Så må du sætte dig dernede igen. Og se, vi er alle vi andre. Prøv at spille det der. Og ikke noget af. Og så luksus. Ja, du kan sidde der. Ja, nej, hvor er det flot. Se her. Prøv at se. Er hun ikke fin? Ej, hvor er det pænt. Jamen, hvorfor, hvordan kan Du har det jo egentlig. Jeg har pillet lidt clementin til dig. Har du ikke lyst til at smage det? Hvad er det for noget? Det er clementiner. Hvad er med dig, du er sød? Ja, du er så kæle. Ja, du kan godt her med. Ja. Jeg skal lige have sådan et stykke støv. Det vil du ikke have. Tror du vil have det? Det tror jeg ikke. Jeg skal prøve at smage det. Du ingenting her. Jeg er jo også hellere her. Du er så sikker.
Nu kommer der op i luften. Nu kommer den. Se, hvor det er. Ja, se derhen til ham der. Kan du se? Og nu skal du sidde der. Ja, det var lige det. Så. Det er nu marts 2011. Hvad er det, du har der? Det er et fotografiapparat. Jeg vil gerne have nogle billeder af katten. Ja, Ja, værsgo. tak. Bare jeg ikke skal. Nej. Det er kun katten. Mor brød sig bestemt ikke om, når batterierne skulle Hun kommer skiftes. altid, når de kan ikke fordrage det. Ja, det er venner sådan. Vil du ikke se det? Nej, Jamen, den bliver jo frisk af det. Du kan se, den ligger men det er lige, jeg er lige ved, hvad jeg synes. Jeg synes, det er forfærdeligt. Du kan se, den ligger lige så stille. Birte, hun er ellers god til det, kan jeg se. Det går da hurtigt. Nu er den snart klar igen, Nå. så du bliver glad igen. Jeg vil ikke være her mere. Nå, hvorfor ikke? Så, nu er den færdig. Nu er den klar igen. Så. Værsgo. Her kommer jeg hjem, mor. Nå, du er så sød. Ja, hun slemt ved dig. Ja. Så er du sød, ja. Du er så sød, ja. Ja, du kan også godt sidde der. Godt. Mor sov stille ind den 5. april 2011.